Sådan. Her er mit setup. Det er super fedt. Og så min CPU-køler. Den kommer direkte på kassen af. Simpelthen. Det er fandme bare det bedste, man overhovedet kan få på markedet. Det er min skærm. Det er min skærm. Så vil jeg sgu også have. Det er min skærm. Kan jeg lige finde skærm til mig? Satan. Jeg kan anvende sådan noget her. Sådan en Cool Master. Primitive X 2,5 tommer skærm. Det er virkelig god. Altså, fandme tung. Det er mit kabinet, den her. Det er mit kabinet. Sådan. Det er mit kabinet. Her er mit setup. Hey, hvad er det, din mor skal lige se mit setup lige om lidt. Det er mit kabinet. Her er mit setup. Der er 2 tastaturer. Super godt. Det ene er forsvundet lidt. Herhen er der. Og her er min mus. Super god. Super Razer. Det er agtigt noget. Og her er mit skærm og kabinet. Og det er mit anlæg. Og anlæg. Mit anlæg, så og fjernbetjening og controller og tastatur og det hele lortet. Simpelthen. Og det er mit. Det virker super godt. Jeg kan prøve at tænde på det. Jeg ved ikke, hvor man tænder det. Jeg er jo her on. Der. Man må også altid have en controller. Ja. Nintendo 64, der er meget smidt ud. Hvorfor kan du ikke have den med? Jeg ved ikke. Super fancy. Ligner sådan noget PlayStation 5 noget. Ja, det er super godt. Og man skal også altid have spil til det. To Rock. Ja, det er fandme dårligt forhold til det, jeg har. Har du også To Rock? Ja, til Xbox. Ja. Og mit kabinet står her. Også vildt godt. Det skal køleren skal jo lige være her. Og det her det er min blæser. Det er min nye blæser, jeg har købt. De kostede 2 kroner. Ja, og her der er min nye GTA V5'eren. Virkelig godt. Indfra. Ja, og så kan vi lige se computeren indenfra. Super fancy. Lige prøv at se. Hvordan åbner man det her? Og her der er grafikkortet. Det er grafikkortet. Ja, her virkelig beskidt. Virkelig beskidt grafikkort. Ja, og vi skal lige sætte blæseren ind i. En blæser ind med dig. Og skal du også lige have den her sådan memory ting til, til dit anlæg. Det skal også lige have. Og så tastatur, det kan man have. Det skal man altid bruge. Ja, det skal man altid bruge. Og så er det bare lukken. Så er det bare lukken, ja. Det sidder lidt fast. Du måske købte det forkerte kabinet. Ja, det var rigtigt. Nå. Sådan. Finish here from.